Vi har egentlig altid haft fælles venner, og kommet lidt i de samme vennegrupper, men uden sådan rigtig at kende hinanden. Så vi lærer faktisk hinanden at kende, da vi begge to får arbejde i Asics i Ringsted Outlet, hvor vi sælger løbesko. Du har været der i et år, da jeg kom, tror jeg. Ja. Og ret hurtigt, så havde vi de her vagter sammen, hvor vi snakkede meget, og vi kunne godt mærke, at vi havde de samme sådan drømme og visioner og ting, vi gerne ville opnå. Jeg vil sige, at vi er gode til at sælge sko. Vi var de bedste til at sælge sko i butikken. Hele Europa, tror jeg. Vi har jo lidt et krammerhjerte jo, så vi fik jo fundet en måde at sælge de her sko på. Så måske også nået et punkt, hvor vores chef til sidst måtte stille spørgsmål til, hvad fanden vi egentlig laver, når vi er på arbejde. Men typisk hører man jo det fra sin chef, hvis man ikke laver noget. I vores tilfælde var det jo så, at vi nogle gange overgik budgettet så meget, at det næsten ikke kunne lade sig gøre med det antal mennesker, der var i butikken. Ja, vi fandt hurtigt ud af, at de her sko, vi solgte i outlettet, de havde en højere værdi i England, Spanien, Holland osv. Så vi brugte ligesom butikken som vores lager, og så satte vi alle sko i hele butikken til salg på Amazon. Og så når vi havde fyreaften, så købte vi alle de sko der til outletprisen, og bar dem ud i store papæsker, ind bag bilen og så ned på posthuset med dem.